Markus evangelie kapitel 9 og vers 38. Johannes sagde til ham: Mester, vi har set en uddrive dæmoner i dit navn, og vi prøvede at hindre ham i det, fordi han ikke var i følge med os. Men han svarede: I må ikke hindre ham, for der er ingen, som gør en undergerning i mit navn, der straks efter kan tale ondt om mig. Den, der ikke er imod os, er for os. For den, der giver jer at bære vand at drikke, fordi I hører Kristus til, sandelig siger jeg jer, han skal ikke gå glip af sin løn. Her ville Jesu disciple hindre en mand i at virke for Jesus, fordi han ikke sluttede sig til dem. Han var med andre ord ikke en del af deres netværk. Men Jesus irettesatte dem og sagde: Jo, han er med mig. Det kan godt være, at han ikke slutter sig til os, men han virker for mig. I dag der er der et problem med kirkeskel. Man vil helst ikke bruge prædikanter, som kommer fra et andet kirkesamfund. Det kan godt være, at man har lært at acceptere alle kristentroende som Guds folk, men man holder på sit kirkeskel, og man sætter et stort rækværk op, så ingen andre trænger ind. Og det har været et problem i årevis. I dag snakker man meget om enhed i den kristne kirke, og derfor har man forsøgt at organisere et form for samarbejde kirkerne imellem. Det bliver til et netværk, hvor der er ledere i spidsen, som skal sørge for at holde det hele på rette spor. Og det lyder jo meget fint. Men problemet med det er, at man starter sin egen eksklusiv klub, hvor man bygger et nyt tegn, hvor man kun er i orden som en herrens tjener, hvis man er inden for netværket. De, som er udenfor, bliver betragtet som usunde, farlige og sekteriske ofte. Og det er et problem. Den enhed, vi læser om i den kristne kirke i Bibelen, den er skabt ved Helligånden. Det er Helligåndens bånd, som binder os sammen. Og når vi er ledet af den hellige ånd i menighederne, forsamlingerne, så fungerer det i Kristi kærlighed. Mange kristne her i Danmark, de er bevidste om, at janteloven, den raserer alt for meget. Den uskrevne lov, som siger, du skal endelig ikke tro, du er noget. Du skal ikke tro, du kan noget, vi andre ikke kan. Og du skal ikke tro, at vi kan blive imponeret over dig. Og mange prædikener taler imod janteloven. Men alligevel så regerer den i dem, uden at de tænker over det. Er der en frimodig dansker, som stiller sig frem og siger: Guds kald er over mit liv. Hør, hvad jeg har at sige fra Herren. Så tænker man straks: hvem er nu han eller hun? Han eller hun skal da ikke komme her og tro, at han eller hun kan noget, vi ikke kan. Har Gud talt mere til ham end os andre? Det var jo det samme problem, som Moses han havde. Nej, han er jo blot en dansker, ligesom os andre. Og desuden så er han heller ikke med i vores netværk. Så nej, han er en underlig fisk. Ham skal vi endelig ikke tage os af. Ham skal vi ikke lytte til. Lad os da en gang for alle aflive enhver ånd af jantelov. Lad os nedlægge alle menneskelige organisationstrang, hvor Helligåndens ledelse bliver udelukket. Lad os lære at arbejde sammen i Helligåndens enhed og kærlighed, og lad os være lydhøre over for hans ledelse og vej, og det samarbejde, han leder til. Efeserne 4:1 siger: Jeg, der er fanget for Herrens skyld, formaner jeg der til at leve, så det svarer til det kald, I fik. Med al ydmyghed og mildhed, med tålmodighed, så I bærer over med hinanden i kærlighed, og stræber efter at fastholde åndens enhed med fredens bånd, et legeme og en ånd, ligesom I også blev kaldet til et håb, en herre, en tro, en dåb, en Gud og alles fader, som er over alle, gennem alle og i alle. Jeg tror, det går galt, når vi forsøger at skabe det, som kun Helligånden kan skabe. Og vi forsøger at styre det i vores egen menneskelighed. Når Helligåndens enhed råder,
der ser man ikke på kirkeskel. Der ser man ikke på om hinanden, om hvad andre er med i det samme netværk, men Helligåndens bånd knytter os sammen.